blevet opdateret til 10. Jeg har en snor, så kan vi lige ringe og høre ham. Ja. Det er sådan en mellemøde opgave, tænker jeg. Det er faktisk en skid. Ikke en skid. Men det kan være, når Metropol åbner kl. 10, så er det lidt mere rundt på. Det var da købt en gave til Trine, hvor jeg lige i uger der. Ja. Så holdt jeg lige over for Sportsmark, og der var fandme lige ikke helt, så er det ikke blevet ud. Super, lige over. Så er der 2 ekspedienter klar til at tage imod sikkerhedsbruseren. Så yes, det er fint, tak med 5 minutter, så er det ud igen. Er det rigtigt? Jeg siger, hvad fanden, jeg troede også, der var mega populær. Ja. Så du kommer, man på et tidspunkt, og man godt, der kom i går, sagde hun. Nå. Så ja, det her, det er jo fint. Så der er vel lidt ro på måske. Det må næsten være. Det er fandme meget fint. Skal jeg ikke den til dig eller til Mark? Det var bare lidt, ja, så kigger vi. I puljen. I skal sådan en bag for hygge. Ja.